for helvede. Og nu bare kører jeg igennem. Hvad sagde jeg så? Jeg ved ikke, hvor man kommer ud hen. Det er over. Parkeringsplads race. Fuck. Yes! Jeg var ude og prøve Frederiks CBR i går. Ja. Kæft, mand. Det er bare noget helt andet. Hans sæde, det er simpelthen, vi skal deroppe, ikke også? Jo, ja, venstre må det være. Maximum lean. Spacito, spacito. Suave, suave, suave. God bil! Åh, den er nok lige blevet lånt, da. Så er parkeret lige mellem træerne. Jeg vil helst på en Shell. Prøv lige at køre ind på den, og så... Ja, det skal vi så sige. Det bliver sgu lige her. Køb bare ind i væggen. Åh, fuck. Sådan der. Ballade med jer. Det er sådan der. Frederiksberg kommer vi imod. Frederiksberg? Ja. What the fuck? Hvor vil du hen? Højre, højre. Det er sådan en lille byting inden Sorø. Åh, der kommer lige en milkshake bøs. Åh, den er god. Vinkede du til ham? Ja. Jeg er en friendly. Jeg er en venlig sjæl. Der var en 12-årig dreng, der skrev til min Facebook i går. Philip Ling fra Skovlunde. Ja. Og nu kommer han så med, så Philip, nu får du din vilje. Hej Jeppe, jeg er mega fan af din video. Kan du ikke lave sådan et name drop af mig i din video, bare for sjov, random? Så bliver jeg mega meget mere fan. Så sagde han, at det skal være en grund til at nævne dig. Nu har du så en grund. Og nu er det så selvmål til mig, så super. Altså jeg har også lige efter den anden video, jeg lagde op der, så er der også bare en hel masse. Fuck, jeg elsker dig. Jamen du har også mange faste kommentatorer, eller kommentatorer, hvad hedder sådan noget? Kommentarer? Kommentatorer. Ja, her ser vi Jacob the Dane. Kommentatorer. Da-da-da-da-da-da-da. Jacob the Dane. Da-da-da-da-da-da-da. Ej, kameraet fylder sig fucking meget. Yep. Superman! Ej, hvor går det også bare lige ud, det her! Ja. Og der er en, der ringer til mig. Vent lidt. Hvordan tager jeg den? Nej! Hallo? Hallo? Der var en, der ringede. Kan du høre mig? Hallo? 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 Du burde egentlig bare kunne sige hallo, vildt her i hjertet. Slukker lige cam. Hvad
nej. Der er Sørø, Sorø, Bådfar. Der er sol. Sodavand. Sodavand. Ja, hallo. Ja, kom bare. Det runger bare for sygt, når man står herinde. Fuck, man. Det runger stadig. Nej, filmede ikke det! Det er ikke det værd. Der sker ikke en skid, jo. Til gengæld er mit dæk rødglødende nu. Hej. Lille update. Nu har vi kørt i en halv time, 40 minutter siden vi tankede. Så siger Jakob. Hallo? Min tanktaske. Nu skal vi se, om den er der. Nu skal vi se, om folk er nogle mere ærlige mennesker hernede, end de er ude på Kohøjvej i Tostrup. Fede fuckhuder. Nå, vi henter lige taske. Vi klipper lige til happy ending.